halsen af. Halsen, den går hen og ned i spiserøret, og så går den hele vejen igennem kroppen, og så ender det i krusten. Og krusten, det er den, der de spiser. Altså det er sådan en mavesæk. Men så sluger det sten. Du kan jo prøve at åbne op her. Der er en sten. Og de sten, den kværner ligesom alle kornene herinde, så den kan optage alt næring i kornene. Ligner det sådan en restaurantløg? Ja, men når man skal til en prøve, en læseprøve eller en matematikprøve, så kan man også godt være lidt nervøs, fordi at man har brugt så lang tid på at øve sig til at blive god til at læse, eller god til at regne. Og vi har brugt så lang tid på at lave det her mad, og vi vil så gerne vise det til folk. Men vi kan ikke vise det til dem, fordi det skulle helst gerne være den ene dag, hvor der er nogen, der bliver overrasket med noget. Så noget mad, som der aldrig nogensinde er nogen, der har set før. Hvad er din yndlingsret, som du laver? Ud af alle i hele verden? Det kommer ind. Altså når der er jordbær, så er jeg helt vild med at lave jordbærbrød, eller jordbær med fløde, eller når der kommer nye kartofler, så synes jeg. Så det er sådan lidt, hvad der kommer af råvarer. Så i påsken synes jeg, det er helt dejligt at lave lam, og til jul synes jeg, det er dejligt at lave and og flæskesteg. Så det ændrer sig lidt, for ellers så bliver man meget træt af at lave det samme og det samme. Så lige sådan at spille det samme spil på computeren, eller lege det samme leg, eller man vil gerne prøve lidt forskelligt en gang imellem. Har du lige? Jeg har mange. Ja, jeg er helt vanvittig vild med pizza.